Yes. Nu skal vi lige have tegnet lidt. Meget, meget kort forklaring på, hvordan er det lige, vi gør det her. Vi har tre koordinatmetoder, eller tre metoder i vores koordinatsystem. Absolut koordinatsæt, relativ koordinatsæt og polær koordinatsæt. Det absolute koordinatsæt, det tager hele tiden udgangspunkt ned i vores x-y-akse her. Uanset hvad vi gør, så vil den referere til 0,0, som ligger lige hernede. Jeg kan nok ikke zoome det specielt meget. Nej, det kan jeg ikke. Men 0,0, det ligger lige hernede. Og det er altid der. Det relative koordinatsæt, der bruger vi snabel af for at få AutoCAD til at forstå, at vi vil gerne have, at vores udgangspunkt er det sidste punkt, vi har tegnet. Så derfor så kan man slippe for noget af tastningen på den måde. Og det polære, der bruger vi vinkelangivelser for at få den til at tegne det, vi gerne vil have. En lille prøve, det er i forhold til at bruge en line. Det kan vi gå op og hente herop, line. Klik på ikoner, og så kan I også se nede i vores command bar her, eller i vores yoke, det hedder kommandolinje, command bar, kommandolinje, at nu er den klar til at tegne linje, og du skal specificere, hvor skal første punkt være henne. Det er hele tankegangen i det her. Og nu på side 5, der har man foreslået at prøve at lave en, der hedder 75,75. Kommaet 75, komma, det får den til at springe fra de første 75, det er x-aksen, og den næste, det er y-aksen, 75. Og så trykker jeg enter. Nu har jeg fået zoomet godt ind, kan jeg se. Sådan her. Nu har vi vores første punkt. Linjen den hænger, eller ja, linjen den starter i udgangspunktet 75,75 fra vores nulpunkt her. Nu lader den stå helt, sådan helt skrå op. Det har ikke noget med, det er bare for lige at vise, at det kan, hvordan det kan lade sig gøre. Nu skal jeg angive, at jeg vil godt have en boks, en kasse, der er 75 mm lang på den ene side. Jeg har allerede 75 ud, det vil sige, at min x nu skal hedde 150,150. Og det står hernede, kan jeg se. Så siger jeg komma, fordi nu springer jeg over, nu vil jeg have y-aksen. Den skal blive, fordi jeg skal lave en vandretstreg, så skal den blive i 75. Så jeg taster 75 og enter. Sådan der. Så har jeg en vandretlinje der. Nu skal jeg så have en side opad her, den her vej, og den skal være lodret. Det vil sige, at den skal blive i 150 i min x-akse, komma, så springer jeg over til den næste. Og jeg har startet ud fra min xy herover. Der er jeg jo allerede i 75, det vil sige, at nu skal jeg op i 150 for at få den til at passe. Så jeg taster 150, enter. Og nu kan jeg så, for at lave boksen færdig, så kan jeg sige 75, fordi jeg skal tilbage til mit udgangspunkt her. Så jeg siger 75, komma. Og så skal jeg jo blive i en vandret linje, så jeg skal taste 150, for det var det, jeg tastede sidst i min y-retning. Enter. Sådan der. Så kunne jeg gå herned og sige, at nu vil jeg godt have den lukket hernede. Jeg har ikke sat snap-funktioner på. Det er meget bevidst. Fordi det her, det gælder om at fornemme det her med, at man kan lave det via koordinatsystemet. Og i princippet også nu genveje. Fordi ved at jeg trykker C for close, man kan faktisk også godt se her, next point, close eller undo, C for close og enter, så lukker jeg boksen. Så nu har jeg en boks, den skulle meget gerne, hvis jeg sætter mål på, være 75 gange 75. Vi kan lige prøve. Og så kan vi, så skal jeg snap-funktionen tændt.
derfra, og der så, og den er så meget lille, så der, jeg kan ikke huske, at jeg snakker om en 75, at vi lynhurtigt laver om. AutoCAD har også en smart funktion, der er, at hvis jeg trykker på det enten space eller enter, så kan den huske, det sidste jeg gjorde, det var målsæt. Så det kan jeg så gøre igen ved at trykke på space eller enter en enkelt gang. Og det var så også 75. Så det er sådan set fint nok. Det her, det var den, der hedder absolutte koordinater.